Jeg er Freddy Lykke. Jeg er administrerende direktør i Cetrea og næstformand i IT-branchen. Jeg har lige været til sundhedspolitisk topmøde på Børsen, og der har vi drøftet en række forskellige emner, som vi synes er super aktuelle omkring blandt andet sundhedsdata og innovation osv. På topmødet har der været en række meget spændende indlæg. Vi hørte på starten af dagen et indlæg fra England omkring, hvordan de meget aktivt inddrager patienterne, og hvordan de også sætter nogle stratificeringer op og får nogle early warnings på specielle patienter og patientgrupper. Så har der været nogle paneldebatter, vores sundhedsminister har været her, og så kom vi ud i vores forskellige worksessions. Så alt i alt har det været en super spændende dag. Omkring sundhedsdata har vi drøftet det skisma, der er imellem den kæmpe store værdi, der er i de sundhedsdata, vi har i Danmark, og så den risiko, der kan være omkring anvendelsen af de her, eller adgang til de her data. Og det, der var sådan naturligvis meget enighed om, det var, at der skal være sikker adgang til sundhedsdata. Der var også en vinkel, der hedder, at vi skal jo passe på, at vi ikke risikerer ikke at bruge vores sundhedsdata, bare fordi vi er bange for, at de kan blive misbrugt. Ja, potentialet i sundhedsdata er jo ganske stort. Det stammer helt tilbage fra det vækstteam, der var i den tidligere regering inden for sundhed og velfærd, hvor vi sagde, at det vil være muligt at skabe en række nye virksomheder baseret på de her sundhedsdata. Og der var også en drøftelse om, at vi skulle stille data til rådighed, uden at der skulle være den store afregning for det, fordi vi vurderede, at der ville komme flere virksomheder end den finansiering, der kunne komme fra adgangen. Ja, det tror jeg. Jeg tror, sundhedsvæsenet er klar til at dele data, og vi havde også debatten omkring, hvem ejer data, og i virkeligheden en konklusion om, at det er det forkerte spørgsmål. Spørgsmålet er ikke, hvem der ejer data. Spørgsmålet er, hvem der får adgang til hvilke data, og under hvilke kontrollerede forhold, at man får adgang til data. Og det synes vi er et bedre spørgsmål, end at bruge sig ned i en eller anden grøft omkring den ene eller den anden skal eje data. Altså, vi havde et indlæg fra en forsker, en professor, som advokerede for, at vi skulle lave centrale databaser, som man tilgår i sine forskningsprojekter eller udviklingsprojekter, frem for at skulle have et udtræk af data, og på den måde have mere kontrol med, hvem har adgang, og hvad bliver data brugt til. Så en screeningsproces og selvfølgelig en legitimering af, hvad man ønsker at bruge data til, før man får adgang. Ja, i forhold til hvem har adgang til data, der synes vi, det vigtige er, at data bliver stillet til rådighed, og at der så er styret forhold om, hvem der får adgang til dem. Og det kan så være data om den enkelte, det kan være aggregerede data, det kan være data i de forskellige sektorer. Igen er det noget med at få adgang til data på en kontrolleret vis. Ja, IT-branchen skal jo på baggrund af de input, der er kommet her i dag, skubbe videre af den vej og sikre, at vi faktisk får en stemning omkring, at data har værdi, og at vi får nogle kontrollerede forhold omkring at få adgang til data. Og der har vi selvfølgelig et væsentligt bidrag at give fra branchen med de sikkerhedspolitikker, vi har anbefalet.